Vi boede, vi havde fejet ind og lagt os ind i et hus. Det var en half-caste kvinde. Hun var ikke rigtig nære. Jeg ved ikke, om hun havde en mand, ham har jeg aldrig set. Men for hun havde sådan et hus lige nærheden af stranden, hvor hun tog gæster. Der boede vi, når farmor holdt ferie. Og vi fik, hvad vi gerne ville have. Mm-hmm. Vi har aldrig tækket og bedt om noget. Aldrig. Men I har også været... Men vi fik det. I fik det. Ja, vi fik det, ja. Det, som vi gerne ville have. Mm-hmm. Sig mig, var det ikke farligt at krydse så stort et ocean under 1. verdenskrig? Det var dødsens farligt, for lige på det tidspunkt, vi sejlede altså hjemmefra i oktober. I oktober 15. 1915. Det begyndte sådan i oktober, ja. Og der var de begyndt med ubådskrigen. Torpedering. Så vores skib, der var store Dannebrogsflag malet på begge sider med lygte på om aftenen, så der altid var lyst op. Men derfor var det jo lygte? Flere. Lygte? Var det lys. Hvorfor? Var det med elektrisk lys, eller hvordan? Ja, det havde de jo på skibene dengang, ja. I 1915. Det havde de. Så kun én, men der var flere, mange af ØK-skibe, der blev torpederet. Var der det? Det var der. Der var et af dem, det var ovenikøbet i slutningen af krigen, hvor en af mine fætre var styrmand ombord. Og de havde lige været i Vestindien og besøgt os på vejen derfra, og blev skibet torpederet. Og så døde de? Forsvandt alle sammen. Ej. Ja. Der er mindesten for dem nede på Langelinje. Ja. Ja. Det var da frygteligt. Jo, men, hvad hed det skib? Men der var, nu kan jeg ikke huske, hvor mange det var, men der var flere af ØK-skibe, der gik. Men der var endnu flere i den sidste krig. Der var noget. Hvad med Jutlandia? Jutlandia? Den har vi sejlet på, har du ikke? Min søster har dekoreret et børneværelse på skibet. Nå, ja. Den blev bygget i Nørreskov i 30'erne, mens far var direktør dernede. Og der var for en gang skyld et børneværelse, for det var en passagerskib. Det var et dejligt skib. Og så min søster, der malede meget, hun fik den opgave at dekorere børneværelset. Mm-hmm. Og så sejlede den ud, og vi så den ikke igen, før den kom hjem under Koreakrigen i 50'erne. Der blev den jo sendt til Korea, hvad hedder det? Lazaretskib, altså som hospitalskib. Jaha, ja. Og der var det altså, der var de væk, billederne. For nu måtte kunne de ikke bruge det til børne. Til børneværelse mere, nej. De havde brug for alt pladsen. Mm-hmm. Du kan også godt huske, at Titanic gik ned, ikke? Hvad? Da Titanic gik ned, det kan du godt huske. Ja, det var i 1912. Ja? Ja. Det gjorde også et stort indtryk på mig. Fordi jeg hørte folk tale om det, og beskrive, hvordan det var. Jeg kan huske, far fortalte mig, at og der lærte jeg denne her melodi, Nearer My God To Thee, den kender du jo godt af. Ja. Og den havde orkestret siddet og spillet ganske roligt. De var klar over, hvad der skete, men der var ingen hjælp. Så de sad lige til det sidste og spillede det. Og den melodi har altid gjort særlig indtryk på mig af den grund. Ja, for søren da. Jo, der blev talt umådeligt meget i mit hjem om den forfærdelige tragedie. Ja. Hvor læste I om det? Det var i aviser og sådan noget? Jeg læste ikke avis dengang. Nej. Men radio var der jo ikke. Nej. Så det var... altså gennem telefonen kunne man få nyheder og avisen. Ja. Så det var sådan, I fik det, ja. Uh-huh. Det, ja. Ja, og nu får man aldrig ind gennem både ører og øjne, fjernsyn og radio og så videre. Og der er mange kanaler. Alt for mange. Tit er det svært at vælge. Ja, det kan det være. Ja, ja. Og man kan jo kun tage en af gangen. Det kan man jo, medmindre man har to fjernsyn, ikke? Okay. Men hvordan oplevede du din tid? Startede du i skole i Danmark, jo ikke? Hvad siger du? Du startede i skole i Danmark. Jeg startede i skolen, da jeg var 6 år. I august 1900, og var det været 13. Ja. Men der gik jeg kun et par måneder,
fordi så var der min far og mor. Far tog mor med ud på den sidste rejse der, der varede et halvt års tid. Jeg kan huske, det var meget vigtigt, at vi ikke sad med armene på bordet, og vi kunne spise det pænt og spise det ordentligt. Og min lillebror, der var 3 år yngre, og jeg kan huske, han kunne jo ikke, og så han blev i rette sat mad. Nej, men min far var, altså både min far og min mor, de var de mest elskelige mennesker i virkeligheden. Mm-hmm. Far havde udseendet, det var sejt egentlig, men han var egentlig ikke, han var forlangte bare af andre, at de skulle være sådan hans ideal var, altså, at vi skulle være ordentlige og moralske mennesker og leve et ordentligt liv. Jeg kan huske, at far sagde altid, nu for eksempel med personlig renlighed, det var også mad, da vi begyndte selv at kunne klare. Det var mad, fik vi indbrændt mad. Og vi skal sørge for altid at have en ren sjæl i et rent lame. Og det synes jeg er meget godt at tænke på det igennem årene. Og det har siddet fast i dig? Det har siddet fast, vist nok i alle mine søskende også. Ja. Det der netop. For jeg mener, vi bliver opdraget anderledes end nu til deres. Der bliver forlangt noget af os. Og vi måtte ikke for eksempel lave spektakel, hvis der var voksne i stuen, der snakkede sammen. Det var vi klar over. Så kan jeg huske, da jeg blev lidt ældre, ja, der var jeg ved 8-9 år, der tænkte jeg, mon jeg, de er voksne, når de taler sammen. Det var mest når mænd, når far talte med nogle andre mænd. Jeg tænkte, det kan jeg vist ikke forstå, hvad mon de tager ind i det. Så opdagede jeg efterhånden, da jeg blev lidt ældre, at det var som ganske almindeligt tale. Det var jo ganske almindeligt snak. Ja. Ja, altså det var om deres arbejde og så videre. Jeg troede, det var mere sådan åndeligt og mere højsvævende. Filosofisk på en eller anden måde, ja. Okay. Mere filosofisk på en eller anden måde. Ja, ja, ja. Men som regel, det hørte jeg ikke meget af. Jo, jeg havde en faster, der var meget filosofisk. Ja. Og hun og min far, de var vældig på linje. De kunne tale vældig godt sammen. Mm-hmm.